min næste ekspedition skal du med. Det lover jeg dig. Hans skib er stadig ikke blevet fundet. Ak nej, eftersøgninger der var her har været forgæves. Jeg har beviser for, at man ikke har søgt efter der var det rigtige sted. Så er det nok! Du lyder som din morfar med sin Nordpol. Den har ødelagt kejseriet og os med. Sasha! Jeg skal finde der vej for at redde min families ære. Lille frøken dog. De skulle hellere se lidt bedre før. Nu har jeg fortjent et kys, ikke? Det er udelukket at give op nu. Ja, så smukt. Jeg vil ønske, at du kunne se det, min Sashenka. På toppen af verden.